I Kolding over for Storcenteret spirer et nyt Plantorama Plantecenter frem. Siden 2017 har LIFA hjulpet Stender Projektudvikling med at udvikle dette projekt i samarbejde med Plantorama. Visionen er at skabe et ca. 12.000 kvadratmeter stort oplevelsescenter, der vil huse planter, dyr og mange andre attraktioner, som Koldings borgere og besøgende vil nyde godt af. Det har været en forholdsvis kompleks sag, som LIFA har været blandet ind i siden 2017. LIFA er jo en lokal aktør, som er relativt stor på området omkring det, som vi skal bruge i forhold til udmatrikulering, servitutundersøgelser og så i forhold til opmåling af arealer hernede og biståelse ved diverse juridiske dokumentationer. Det har blandt andet udviklet lokalplaner herned til og hjulpet med byggetilladelse, og vi har været rigtig, rigtig godt tilfredse med processen. Man kan sige, at et projekt i al sin enkelhed hernede er jo rigtig, rigtig specielt, fordi det oprindeligt er noget mose, paragraf 3 beskyttet natur, hvor man har skulle flytte med søer, inden man har kunne opstarte byggeriet hernede. Vi har følt os i gode hænder. Generelt så kan man altid tage telefonen og så ringe til LIFA, og så er der et svar inden for en overskuelig tidshorisont, kan man sige. Og det er især vigtigt, når det er, man er på ny og gyngelig grund, kan man sige, i forbindelse med det her lidt specielle naturområde, der, som vi bygger på og i. Stender Projektudvikling har igennem en årrække brugt LIFA netop som en fast samarbejdspartner, fordi det er en yderst professionel håndtering, vi får af sagerne hver evig eneste gang, og der er slet ingen tvivl om, at LIFA har været en helt rigtig samarbejdspartner på det her projekt. LIFA har mine varmeste anbefalinger, det er helt sikkert. Kontakt os for en uforpligtende samtale og hør, hvordan vi kan bidrage til dit næste projekt.